Det er et meget bredt og meget kompliceret emneområde, og vi har valgt at fokusere på primært på bioenergien. Men det er jo sådan, at der er et samspil imellem alle de her fire kriser. Der er jo et samspil imellem energikrisen, fødevarekrisen, natur- og naturressourcekrisen og med klimakrisen. Så selvom vi har valgt at lægge fokus på bioenergi, så kan vi simpelthen ikke undgå at komme ind på de andre kriser også. Og det, at vi har det der spil om jordressourcerne, den konkurrence, der er omkring jordressourcerne, det fører os ud i nogle etiske dilemmaer. Hvem er det egentlig, vi skal tage hensyn til? Hvem er det primært, vi skylder hensyn? Er det de nære? Er det denne her generation? Er det danskerne? Er det kommende generationer? Er det folk i udviklingslandene? Er det, vi kan også sige, de fjerne mennesker, vi skylder hensyn? Er det naturen? Har den krav på et hensyn i sig selv? Er det naturen, fordi den giver os ressourcer? Så der er en forfærdelig masse dilemmaer, der rejser sig i kølvandet på de her kriser. Og dem vil vi i rådet rigtig gerne gå ind og diskutere de her etiske dilemmaer. Og se, om der kunne være en eller anden form for værdier, der kunne danne grundlag for, hvordan vi vælger at håndtere de her kriser.